I den her video om reaktionskinetik, der skal vi se på den integrerede hastighedslov. Og vi har jo snakket om differentiel hastighedsloven, og som sagt, så skal vi nu snakke om den her integrerede hastighedslov, som udtrykker koncentrationen af en reaktant som funktion af tiden. Så vi kunne have koncentrationen her af reaktanten A til tiden T. Det er så lige med startkoncentrationen af A gange E opløftet i minus K, som stadig er hastighedskonstanten, gange med T. Og det vil altså sige, at det vi ser på, det er, hvordan koncentrationen af reaktanten ændrer sig, som reaktionen forløber, altså som tiden går. Og den sammenhæng, den kaldes den integrerede hastighedslov, og den udledes fra den differentielle hastighedslov, netop ved at integrere den. Og derfor så afhænger udtrykket for den integrerede hastighedslov, den afhænger af reaktionsordnen N eller M, som vi så på i den differentielle hastighedslov. Og vi skal også huske, at vi ud fra den integrerede hastighedslov kan se på halveringstiden. Så det vil altså sige den tid, som det tager at halvere koncentrationen i forhold til startkoncentrationen. Det er måske noget, I har hørt om i forbindelse med radioaktivitet også. Så hvordan de her udtryk for den integrerede hastighedslov ser ud, og hvordan vi udleder dem, og også det her med halveringstiden, det ser vi lige på hen ved tavlen. Nu vil jeg gennemgå, hvordan vi kan udlede den integrerede hastighedslov, og hvordan de her udtryk ser ud. Og jeg vil gøre det for en førsteordensreaktion, så for en andenordensreaktion, og til sidst for en nulordensreaktion. Så det er altså tre, kan man sige, udvalgte eksempler i forhold til nogle specifikke reaktionsordner. Og som sagt, førsteordensreaktion, og vi kigger på en reaktion, hvor A bliver omdannet til nogle produkter. Og når vi har en førsteordensreaktion, så kan vi jo nemt opskrive hastighedsudtrykket, altså den differentierede hastighedslov, hvor vi ved, at reaktionshastigheden er lig med minus det koncentration af A delt med dt, lige med hastighedskonstanten gange koncentration af A i første. Og et her kommer selvfølgelig, fordi det er en førsteordensreaktion. Og nu vil jeg så gerne se på, hvordan koncentrationen af A ændrer sig i forhold til tiden. Fordi det er jo netop det, vi gerne vil se på i den integrerede hastighedslov. Så for at gøre det, så først så flytter jeg lige lidt rundt på min ligning her. Så jeg tager A og ganger, eller ja, deler med herover, og jeg tager dt og ganger over. Så det vil sige, at jeg får et udtryk, der hedder minus 1 over koncentrationen af A, fordi den har jeg delt med herover, gange dA. Det er så lige med k dt. Yes. Og så vil jeg gerne integrere nu. Så det gør jeg på begge sider. Og minus, det kan jeg lige flytte udenfor mit integrale. Og så lader jeg integralet løbe fra koncentrationen af A i startpunktet. Derfor giver det et 0 her. Og så koncentrationen af A til tiden t. Og der skal være så 1 over A dA lige med konstanten. Den kan jeg flytte uden for integralet. Og så tager jeg integralet mellem t lige 0 og t. Og så står der dt. Og så integrerer jeg. Og vi ved, at integralet af 1 over en variabel, det er ln til den variabel. Så jeg får altså minus her, og så ln, og så først til min at her. Og så har jeg jo så
minus, skal lige have en parentes, minus ln til a0, parentes slut, og så lige med en konstant gange med, og vi ved, at integralet af 1, jamen det giver min variabel, så det vil sige, at det giver t minus til 0. Og til 0 er jo netop 0, så den kan vi sådan set lade gå ud. Og jeg kan også lige gange ind i, i min parentes her, sådan at der kommer til at stå minus ln til a t plus ln af 0. Det er altså lige med kt. Og der kan jeg lige rykke en lille smule rundt en gang til, sådan at vi får, at ln til koncentrationen af a til tiden t, det er lige med minus kt, fordi jeg har ganget minus over på den anden side, og så flytter jeg den her over også, og det giver så plus ln af 0. Og det giver plus her, fordi først flytter jeg den over, det er minus, og så ganger jeg mit minus over. Og den her ligning her, den kan vi se, at den kan vi sådan set også skrive som en, eller den her form af en ret linje, ikke? Så det her det er y, og det her det er så mit ax plus b. Og jeg vil også lige nævne, at, ja det er sådan set ret vigtigt, at vi kan også skrive den her på en lidt anden måde. Vi kan skrive a til tiden t er lige med a, altså startkoncentrationen, gange e opløftet i minus kt. Og den her, det er sådan set det, der er den integrerede hastighedslov. Ja, så nu væsker jeg lige ud, og så ser vi lige videre på, på det, der står hernede. Så har jeg skrevet igen her vores udtryk, som jo minder om en ret linje. Og det vi jo så ser nu, det er, at vi kan lave et plot, hvor vi har på y-aksen, der har vi så ln til koncentrationen af vores reaktant, som tiden den går, og her der har vi så tiden. Og der vil vi jo så få en linær sammenhæng, så hvis vi altså har med en, førsteordensreaktion at gøre, og vi måler koncentrationen af vores reaktant, som tiden går og plotter de punkter mod hinanden, så vil vi få en ret linje for ln til koncentrationen mod tiden. Og altså en linær sammenhæng. Nu skal jeg lige stave det rigtigt her. Og vi har, at hældningen, det er minus hastighedskonstanten, og vores skæring, jamen det vil jo så være ln til a til tiden 0, altså vores startkoncentration. Så det, der er vigtigt at huske her, det er, at vi får den lineære sammenhæng, hvis vi har ln til koncentrationen af reaktanten på y-aksen, og det er en førsteordens reaktion. Ja, så lad os lige snakke også om det her med halveringstiden. Så i halveringstiden, der gælder der jo det, at koncentrationen af a til tiden t, jamen den er blevet lige med halvdelen af vores startkoncentration, altså vores koncentration i tiden 0. Og hvis jeg nu så tager det, jeg har skrevet her, og sætter ind heroppe, så kan jeg jo skrive ln en halv af 0, lige med minus kt plus ln til a0. Og det kan jeg så rykke lidt rundt på, så
Det jeg gør, det er, at jeg trækker det her fra herover, og så skifter jeg, får jeg det her herover, så jeg får KT er lige med LN er 0. Skal vi have 0 uden for parentesen her? Minus LN en halv af T. Og når vi trækker LN, to LN led fra hinanden her, så kan vi også dele dem med hinanden i stedet for, så vi kan skrive det som LN til A0 over en halv A0. Sådan. Og der kan vi jo så se, at A0 og A0 går ud med hinanden her, så det giver faktisk LN til 2, så det vil sige, at KT er lige med LN til 2. Og den tid, vi har her, den betegner jeg så med et halv, fordi det netop er halveringstiden. Og det vil så også sige, at vores halveringstid er lige med LN til 2 over til halve. Så for en førsteordens reaktion, der vil, der skal der ikke stå til halve der, der skal stå K. Der vil koncentrationen af vores reaktant være halveret, når der er gået en tid svarende til LN til 2 over hastighedskonstanten. Så vi skal lige ud, og så begynder vi at kigge på en anden ordens reaktion. Ja, så som sagt, så kigger vi nu på en anden ordens reaktion. Og vi kigger igen på en reaktion, hvor A bliver omdannet til nogle produkter. Og jeg har opskrevet det differentierede hastighedsudtryk, hvor vi har minus dA dt her, er lige med hastighedskonstanten gange koncentrationen af A i anden. Nu i anden, fordi vi har en anden ordens reaktion. Og ligesom jeg gjorde før, så har jeg lige rykket rundt på det, så jeg har delt med A i anden på begge sider af ligestegnet, det står her. Og så har jeg ganget med dt på begge sider, så det står her nu. Og så integrerer jeg nu igen. Og jeg kan, jeg mangler lige et minus her. Så jeg rykker mit minus uden for parentesen. Og igen så integrerer jeg fra A0 op til AT. Og nu står der jo så 1 over koncentrationen af A i anden dA lige med, og jeg flytter K udenfor igen, og det er igen fra T lige 0 til T dt. Således. Og når vi har, når vi ønsker at tage integralet af 1 over den variable i anden, så bliver det jo til minus 1 over den variable. Så det vil altså sige, at vi har minus her, og så får vi minus 1 over, jeg tror lige, jeg flytter mit minus herop, minus 1 over a til tiden t, minus, og så minus her, 1 over a til tiden 0. Og det giver så lige med k gange t minus til 0. Og vi ved, at til 0 er lige med 0, så det kan jeg lægge ud, så det bliver bare kt igen her på den her side. Og så vil jeg lige få forklaret lidt med nogle fortegn her. Så vi har, her får vi minus gange minus, det giver plus, så det er altså 1 over a til tiden t. Og her har vi minus gange minus, det giver plus, men så har vi et minus mere. Så der får vi altså et minus 1 over a0 er lige med kt.
Og hvis jeg så rykker rundt på det sådan, at jeg flytter min 1 over en 0 over, så får jeg at 1 over a til tiden t er lige med kt plus 1 over min a0. Og der kan vi jo igen se, at det her det minder om en ret linje, hvor vi har y er lige med ax plus b. Og lad os lige se så på, hvordan det plot det ser ud. Ja, så for en anden ordens reaktion, der har vi altså det her udtryk, at 1 over koncentrationen af reaktanten til tiden t er lige med hastighedskonstanten gange tiden plus 1 over startkoncentrationen af reaktanten. Og som sagt er det her jo et udtryk for en ret linje, og det vi nu skal plotte for at få en lineær sammenhæng, jamen det er jo netop 1 over koncentrationen af a til tiden t mod tiden. Så hvis vi måler koncentrationen, hvordan den ændrer sig af vores reaktant, og vi plotter det som funktion af tiden, jamen så vil vi få en ret linje, hvis vi har en anden ordens reaktion. Og vi får en hældning, der er k. Se, nu gjorde jeg det forkert. Root. Vigtigt. Vi har jo ikke noget negativt fortegn her, så vi får en positiv hældning her. Sådan. Vi har nemlig en hældning, der er k, og en skæring, der så hedder 1 over a0. Så lige for at skære ud i pap, hvis vi har en andenordens reaktion, plotter 1 over koncentrationen af vores reaktant til tiden t mod tiden her, så vil vi få en lineær sammenhæng, og den vil have en positiv hældning, som er vores hastighedskonstant k. Og lad mig også lige tage det her med halveringstiden. Så vi så jo som før, i halveringstid her, at ved vores halveringstid, der er koncentrationen af a jo netop blevet lige med halvdelen af vores startkoncentration. Så det her, det sætter jeg nu ind heroppe på at's plads, så jeg får, at 1 over en halv a0, det er jo lige med 2 a0. Ja, det er altså lige med k til halve plus 1 over a0. Og det er jo så rimelig nemt at rykke rundt på. Så nu kan jeg trække den her 1 over a0 fra herover, og det vil sige, at der er 1 over a0 tilbage. 1 over a0 er lige med k til halve. Og så kan jeg dele med k på begge sider, så jeg får, at til halve er lige med 1 over hastighedskonstanten gange med min startkoncentration. Så hvis jeg har en andenordens reaktion, så vil koncentrationen af min reaktant være halveret, når der er gået tiden svarende til 1 over hastighedskonstanten gange min startkoncentration. For en 0-ordens reaktion af samme type her, hvor A bliver omdannet til nogle produkter, der ser vores differentiale hastighedslov jo således ud. Igen har vi minus det a dt lige med hastighedskonstanten gange koncentrationen af a, men i 0. Og noget opløftet i 0, det giver jo 1, så det er bare hastighedskonstanten. Og ligesom jeg så gjorde før, så rykker jeg lidt rundt, men nu har vi jo ikke noget koncentrationsled her, så den kommer bare til at hedde minus det a lige med hastighedskonstanten gange med dt, fordi jeg har rykket den over på den anden side her. Og nu integrerer jeg så igen, så jeg flytter mit minus ud foran. Så har vi a 0 her, og a til tiden t. Og det er jo så dA lige med k udenfor t 0 til t dt. Og så integrerer jeg,
Og det vil sige, at når vi har en her, så kommer den jo netop til at hedde A. Så det vil sige min A T minus min A0. Og det er herover jo så igen K gange T. Og vi ved fra før også, at det her T0 led er lige med 0. Så den lader jeg bare gå ud nu. Så vi har altså det her forholdsvis simple udtryk. Så får jeg lige klaret nogle fortegn her. Så det vil sige, at vi har minus gange minus. Det giver plus, så jeg har A0 minus AT er lige med KT. Og så rykker jeg bare lige en lille smule rundt, sådan at jeg får, sådan jeg flytter min A0 over og mit fortegn over. Så jeg får AT er lige med minus KT plus min A0. Det var lige ved at sige forkert. Og vi kan se igen, at det er jo sørme en ret linje, hvor y lige med ax plus b. Ja, så nu har vi altså den her form. Vi har det her udtryk, som igen er en ret linje, hvis vi altså plotter nu bare direkte vores koncentration af rektanten til tiden t, så får vi altså en lineær sammenhæng her, hvis vi har en 0. orders reaktion, vel at mærke. Og her kan vi se, at vi får en hældning, der er minus k, og vi har en skæring, som er vores startkoncentration. Og til sidst, så kigger vi lige igen på det her med halveringstiden, hvor vi netop har, at A til tiden til vores halveringstid er lige med en halv gange koncentrationen til tiden 0, altså vores startkoncentration. Og det sætter jeg så ind i udtrykket heroppe, så jeg har en halv A A0 er lige med minus KT plus A0. Så trækker jeg selvfølgelig den her fra herover, så det vil sige, at jeg får minus en halv A0 lige med minus KT halve. Og det kan jeg så lige rykke en lille smule rundt på. Så for det første går de to minuser jo ud med hinanden, og så rykker jeg k over, så det vil sige, at min t til halve, min halveringstid, er lige med, den er lige med a0 over 2k. Så hvis jeg har en 0. ordens reaktion, så vil min koncentration af reaktanten være halveret, når tiden svarende til startkoncentrationen delt med 2 gange hastighedskonstanten er gået. Ja, og så har jeg sådan et rigtig fint overblik her, som både viser nu den integrerede hastighedslov, men også differentielle hastighedsloven, som vi så på tidligere. Og det her, den her tabel, den er også i Blackman, men i en lidt mindre udgave. Så nu ser vi altså, her har vi 0. ordens reaktion, 1. ordens reaktion og 2. ordens reaktion. Og vi skal huske, at det her det gælder for en simpel reaktion, hvor A bliver omdannet til et eller flere produkter, men altså hvor vi kun har en reaktant. Så her har vi udtrykkene for den integrerede hastighedslov, alt efter hvilken orden af reaktion vi har. Og det, som jeg rigtig gerne vil have, I bemærker her, det er det her med, hvordan vi kan lave et plot af, hvor vi bruger data, hvor, altså data for koncentrationen
er reaktanten A som funktion af tiden til at bestemme, hvad for en reaktionsorden vi har. Så hvis vi har en 0. ordens reaktion, så vil et plot af koncentrationen på y-aksen mod tiden på x-aksen, det vil være et linær plot, en linær sammenhæng, og hældningskoefficienten vil være minus k, altså minus hastighedskonstanten. Hvis vi har en førsteordens reaktion, så kunne vi i stedet for lave et plot af den naturlige logaritme til koncentrationen af a mod tiden, og så få en linær sammenhæng igen, hvor hældningen er minus hastighedskonstanten. Og til sidst har vi så en andenordens reaktion her, så vil vi få en linær sammenhæng, hvis vi plotter 1 over koncentrationen mod tiden. Så, og her vil hældningen så være hastighedskonstanten. Og så det vil altså sige, hvis man får stillet et sæt data til rådighed, hvor man har tiden, og man har koncentrationen af reaktanterne, så kunne man prøve at lave sådan 3 plot, hvor man varierer, hvad man har på sin y-akse, og derved finde ud af, okay, hvilke af de her plot giver så en ret linje, og dermed ved man så, hvad for en reaktionsorden reaktionen er af. Vi skal så også huske selvfølgelig, at alt efter, hvad for en reaktionsorden vi har, så har vi forskellige udtryk for halveringstiden, og vi har selvfølgelig også forskellige enheder på vores hastighedskonstant. Vi skal også lige være opmærksomme på, at altså hvis vi har andenordens reaktioner herhenne, de kunne jo også se ud som for eksempel 2A, der går sammen og bliver til nogle produkter, eller A plus B, altså hvor vi har flere reaktanter, og de vil have andre integraler, så der gælder den her tabel altså ikke.